Holdens Højmark her. Nyt hus, nye udfordringer. Dronningsgade 21. Jeg lagde et opslag op i går, så jeg synes lige, vi skal gå en runde, så jeg kan vise, hvad vi skal lave. Og lidt markedsføring, når vi er i gang. Huset, det er fra 1896. Udvendigt, så vil der være noget sætningsskader, som vi vil se, når vi går rundt om huset. Men i bund og grund, så rykker det ikke så mere, og det har stået i så mange år. Så vi sandblæser det, og så netpudser vi det. Der skal nye vinduer i, hele vejen rundt, og der kan min gode kameramand, han kan lige vise, at det er noget ældre trævinduer. Så dem skifter vi. Men taget, det er nyt. Det er ikke andet end 2 år gammel. Ja, der kan I se, hvis vi kigger op taget, så er det vældig fint. Jeg synes lige, vi skal gå ind bagved og kigge. Ja, og I kan se heroppe på huset, så meget af pudsen, den er jo faldet af. Men igen, det skal netpudses, så det bliver jo som nyt. Det bliver ligesom Frejas vej. Mange af de billeder, vi har lagt op på bloggen her på det seneste, jeg har lagt op, det er billeder af Frejas vej. Det var rødt til at starte med, og så har vi netpudset det, og nu ser det ud, som det gør i dag. Så det er på samme måde her. Easy peasy. Carporten, den forsvinder. Den kommer væk, og det samme med hele indført. Så bliver der lavet 2 carporte ned i bunden til hver lejer, for der bliver 2 lejemål i den her. Hvis du filmer derfra, så kan du lige filme op på altanen. Den lille altan, der er i dag, den bliver udvidet. Hvor stor den helt præcis bliver, det ved jeg ikke helt endnu. Vi skal lige se, om vi kan få den godkendt først. Men omkring 10 kvadratmeter. 8 kvadratmeter, 8-10 stykker, det vil nok være deromkring. Og så bliver der også en overdækket terrasse til stueplanen. Den dør her, det bliver indgangen til stueplanen. Så hvis vi starter med at gå herind, så vil jeg lige vise jer, hvorledes det kommer til at blive. Hvis du filmer derfra, så kan du se, i dag der har vi indgangen her, så har vi badeværelse ind her. Det udvider vi, så vi kommer herud, og så går man ind den her vej. Stueplan, så er der en træ her. Så kommer der en væg op her, fordi det hører til første salen. Så går man ind i køkkenet den her vej. Og vi fjerner alt. Der skal laves gulvvarme i min stueplan. Den her væg, den kommer væk. Alt køkken, alt bliver fjernet. Vægen, de skal pusses op igen. Og mange af vægen skal laves om. Så har vi en lille spiseform. Som sagt, den væg her, den kommer væk. Og så er der en spisekrog her. Super hyggeligt. Det er Østland, så her står solen op, og det er jo primært her, når vi sidder og nyder sin morgenmad. Så har vi stuen. I hvert fald, hvad jeg er villig til at være stuen, hvis det var mig, der skulle bo her. Stuen er vestland, så det er her, solen går ned, og primært også her, når vi sidder og ser fjernsyn, hvordan man laver om aftenen. Der er en stor soveværelse. Og den her væg, den bliver muret op, og så er planen sådan set, at der bliver lavet skydelåger helt den her side med indbygningsskab, og så kan man have en seng til at stå her. Så har vi godt nok vejen herude, Dronningsgade, men altså den larmer ikke ret meget, og ja, der kommer nye ruder i, måske 3 lags, så kommer mere lyden væk på den måde. Så synes jeg, vi skal op på første salen og kigge. Og det sjove med første salen, det er, at det er en kære moder, der skal leje det. Og det er jo egentlig også derfor, jeg købte huset, det var for at lave en lejlighed til hende, hun gerne vil bo i centrum. Inden vi går på første salen, så lige det der toilet. Det gamle toilet. Og se. Det er jo gammel lort, mand. Men sådan er det. Der har boet en ældre her og her. Det har han jo været tilfreds med. Det skal man jo huske. Her, så kommer en væg, så man kan ikke gå den her vej ind. Når man går ind i hoveddøren her, der er en anden dør til første salen. Og så går man den her vej op. Hvis vi lige følger med her. Vi skal have nogle tal på, så har jeg givet 850.000 for huset. Jeg regner med, når alt er færdigt, og vi har fået en kreditvurdering, så er den 2,1 cirka. Hvor mange penge man så får ud af de 2,1, det er svært lige at spå om, for det afgør, eller det handler om, hvor stor en procentsats kreditforeningen vil give, og så selvfølgelig kurstab og nogle forskellige ting. Men jeg regner med stort set det hele, det kan være hjemme i forhold til kreditforeningslånen. Heroppe, så kommer der 2 ovenlysvinduer ind, så kommer mere lys ind i den her gang, der bliver heroppe. Til højre, når man kommer op, så har vi et badeværelse. Det bliver banket op, så bliver der lavet gulvvarme. Badeværelset er fint stort, som det er i dag. Der er ikke noget der overhovedet, og det skal der ikke ændres på. Men selvfølgelig alle klinkerne skal ned, det skal bankes op. Nyt vaskemøbel, og så er der bruselisse herinde. Prøv at komme og se en sjov. Prøv at se. Alt nedenunder, det var rødt inde i toilettet. Her er det gult. Altså, man skal sgu ikke gå i bad med sådan noget der. Og den her,
Hvad fanden, man kan ikke vaske hår? Det er fuldstændig kalket til. Der kommer ingen vand ud af det her. Men det har der altså nogen, der kunne. Jeg kan ikke gøre det. Så væk med det, men cirka samme sted stadigvæk. Det fungerer jo fint. Herude, der bliver der sådan en lille opholdsareal. Så faktisk bliver en del af køkken og stue. Fordi det, der sker, det er, at der kommer en væg her. Så hele den væg, og den væg, der er imellem de to rum, den væltes. Det her, det væltes også. Det vil sige, så går man direkte ind i køkkenet, som kommer til at være her igen i østvind. Og her er den altan. Her er altanen, som jeg snakkede om tidligere. Man kan ud på, men du kan godt se, eller I kan se, men der er jo ikke meget plads. Så den udvider vi både i bredden og i længden. Så man kan gå herud og sidde og nyde sin morgenkaffe. Sidde i køkkenet, lige lave lidt, måske have en grill til at stå her. Gæsterne kan gå ud og lige nyde lidt. Så er der selvfølgelig ikke aftensolen, men morgensolen, den er her. Og det er vældig fint. Den her vej, det bliver stuen. Hele vejen her fjernes. Og så har vi stuen den vej, så skide godt lysindfald fra begge sider. Og også fra gangen i forhold til ovenlysvinduerne. Stuen ind her, det bliver bare et stort rum. Nu går jeg lige ind her, det ser lidt andet. De par vinduer, der er her i kvisten, de bliver kørt til gulvet, så vi får noget mere lys ind. Og eventuelt, så bliver det sådan, at man kan åbne. Altså, det bliver døre, man kan åbne ind, og så bliver der bare sat et gitter for. Fordi taget er jo faktisk lige her, så der skal laves et eller andet specielt. Men måske noget zinkbeklædning eller et eller andet. Ja. Og så har vi soveværelse. Dejligt stort soveværelse. Så det hedder sig en toværelses i stueplan. Der er en stue, der er et værelse, og det samme heroppe, en stue og et værelse. Lejeindtægten vil ligge omkring 155-160.000 om året for det her. Og så kan man sige, hvad er der af lån og så videre, finansiering og alt det der. Det er lidt svært at spå om lige nu, men et overskud med afvikling af gæld vil nok ligge på de der en 80.000 om året. Så man kan sige, har man 10 af dem her, så kan man jo leve fornuftigt. Det er jo en mulighed. Men ja, altså tapet og så videre, det er jo ved at falde af. Det er jo godt på vej. Det er jo sådan set det, vi skal starte med. Det er for alt tapetet af. For alle skruer ned, alle radiatorer, det skal fuldstændig fjernes. Alt, der skal kun være råvæge tilbage, og så skal vinduerne skiftes. Og så bygger vi simpelthen op derfra. Herop skal der bare være radiator igen. Der skal ikke være gulvvarme. Så væk med det. Ja, og så synes jeg lige, vi skal gå ned igen. Men det er sådan nogle projekter her, vi godt kan lide. Vi har lavet fællesvej, der er to legemål. Fejersvej, der er to legemål. Det er det, vi er i gang med nu. Og så bliver der to legemål her. Derudover så har jeg 5, muligvis snart 6 enfamilieshus. Så det giver 12 legemål i alt. Og når året er om, hvis alt det går vel, så bliver der 1 million i lejeindtægt. Så det skrider fremad, at vi knokler hver dag for det. Og det er super fedt, at I vil følge med i bloggen derinde. Tusind tak. Kan I have en god aften.